Okay, jeg skal bevise, at når f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, så er f-mærke lige med 2ax plus b. Og det gør jeg ved hjælp af tretrinsreglen, og det første trin, trin 1, det er, at vi skal finde delta f. Og det gør vi ved at sætte ind i det øverste her, eller den form, jeg skal stå her, hvor der står f af x0 plus h minus f af x0. Og det skal vi jo selvfølgelig gøre ved både ax i anden og bx, fordi der står et x ved dem begge to. Jeg skal lige huske plus c. Nu vil jeg ophæve parenteserne, så jeg kan få de to c'er til at gå ud med hinanden, fordi c er bare et tal, så det skal vi ikke have med, når vi differentierer. Og når man ganger minus og plus, så giver det minus, så derfor kan jeg skrive minus her. Og her. Nu kan jeg få de to c'er til at gå ud med hinanden. Nu vil jeg bruge kvadratrodsætningen til at få det her i andet væk, så jeg kan gange videre ind i parenteserne. Så nu kan jeg fortsætte med at gange ind i alle parenteserne, jeg har her. Og nu kan jeg få, minus bx0 til at gå ud med plus bx0, og jeg kan få minus ax0 i anden til at gå ud med plus ax i anden. Så tilbage har jeg til at stå ah i anden plus 2 ax0 h plus b h. Og nu kan jeg vælge at tage og sætte h uden for en parentes, fordi h det er noget, de alle sammen har til fælles. Der vil stadig komme til at stå ah her, fordi at der er to h'er. Nu skal jeg tage til 2, hvor at jeg dividerer delta f med h. Det vil sige det, som jeg kom frem til her. Divideret med h. Og så går de to h'er ud med hinanden. Så der kommer bare til at stå ah plus 2 ax0 plus b. Nu skal jeg til trin 3, hvor vi finder grænseværdien af f af x, hvor h går mod 0. Og når h går mod 0, så går det tal, som h er gange med, også ned mod 0. Og det vil sige, at de bliver betydeligt lille, så vi vil ikke skrive dem op. Så har vi testet sådan her. Så f af x, f-mærke af x vil så være lige med 2
ax0 plus b, og da ax0 bare er et tal, så kan jeg fjerne nullet, og så kan jeg bare skrive 2ax plus